Jeg vil sige noget om to elevers skriverudvikling, og de to elever er Rasmus og Michael. Jeg starter med en kort præsentation af de to unges forhold til skriftlig dansk, og det er gymnasieelever, som Tina præsenterede. Så vil jeg komme ind på baggrunden for undersøgelsen, og det ligger i projektet Faglighed og Skriftlighed, kaldet FOS. Og så kommer analyse af Rasmus og Michaels skriver og skriverudvikling igennem 3 år. Og der kan man tage fat i meget, men mit fokus er på den her sproglige kreativitet, sproglige leje, de interpersonelle ressourcer og narrativer. Men inden jeg præsenterer projektet og går ind i analyserne, så synes jeg, at I skal møde Rasmus og Michael. Og Rasmus er HHX-elev, og i første G i et interview siger han, ja, at det jeg afleverer, det giver en form for point, så de kan vurdere, hvor god jeg er, men derfor gør jeg mig mere umage. Det siger han generelt om at skrive. I forhold til skriftlig dansk siger han, jamen der står jo, hvordan man gør. Der er altid en indledning, så en midte, og så en afslutning. Og I kan nok se allerede det her, at Rasmus er en strategisk skriver. Han vil gerne anerkendes for det umage, han gør sig. Han vil anerkendes i fagets diskurs. Og han synes faktisk, det er temmelig ukompliceret at skrive i dansk. Der er en starte, der er en midte, der er en afslutning. Det er det, jeg gør. Michael, STX-elev i 1. G, han får som den første opgave i 1. G, så får de en opgave, hvor de skal skrive om deres forhold til at skrive. Hvordan har I det med at skrive? Hvordan gør I? Og der skriver Michael, jeg bruger ofte en blanding af tænkeskrivning og hurtigskrivning. Jeg sidder ofte og skriver nogle helt tilfældige ord og sætninger ned, og det gør jeg cirka en halv time. Derefter læser jeg mine egne skriblerier igennem, som om jeg læser en tekst fra en anden person for inspiration. Når jeg har fundet de punkter, som jeg vil fokusere på, så kan jeg forholdsvis let skrive en stil. Det er en anden skriver, vi møder her. Han forholder sig til sin skriveproces, har de her rekursive skriveprocesser. Han går frem, og så går han tilbage, så ser han det udefra og får metaperspektiv på det. Og i et interview siger han, det er også i 1. G, der siger han, han bliver spurgt til, hvordan han har det med at skrive i dansk, så siger han, det har jeg da sådan set helt fint med, altså jeg har slet ikke noget imod at sidde og skrive, jeg kan faktisk godt lide at sidde og skrive på computer. Så han har et andet følelsesmæssigt affektivt forhold til det at skrive, han kan lide at skrive. Det kan Rasmus sådan set også, men det er ikke det, han fremhæver. Og Rasmus og Michael, de er elevdeltagere i FOS, og FOS står for projektet Faglighed og Skriftlighed, som er ledet af professor Ellen Krog, organiseret omkring en forskergruppe på SDU og fra andre danske universiteter. Jeg er del af forskergruppen. Og det er et studie af skrivning i de gymnasiale uddannelser. Og i første undersøges, hvordan elever lærer sig fag igennem skrivning og skrivning igennem fag. Så der er det her dobbeltblik på det. Og så er vi også interesseret i, hvordan unge udvikler skrivekompetencer og skriver identiteter i løbet af deres ungdomsuddannelse. Så der er det helt privilegeret i FOS, at vi har et fokus på eleven. Det vil sige, i forskergruppen er der nogen, der har fulgt en række elever igennem 3 eller 4 år. Også en række HF-elever igennem 2 år. Og det er simpelthen elevblikket, vi har i det her forskningsprojekt. Jeg vil sige, og det kunne en slide ganske kort om teori og metoder. Det siger jeg dels selvfølgelig, fordi det er vigtigt for, kan man sige, baggrunden for det her. Men det er jo også mit ståsted, det er mit blik på analysen, jeg bruger her. Altså, vi tænker teoretisk indskriver for sig i en sociokulturel tradition skrivning som social praksis, en social handling. Man skriver i et socialt fællesskab i en kulturel sammenhæng kontekst. Og vi trækker på Vygotsky, som jo siger meget om sproget og skrivningens sammenhæng med læring og udvikling, især skriftsproget, som medierer, hvad skal man sige, mellem de indre, det kognitive og den verden, der er udenfor mennesket. Så skrivning og kontekst er tæt forbundne. Skrivning er indstøbt i de sociale strukturer, som den her skrivning foregår i. Er det faget, så er det selvfølgelig indstøbt i faget. Faget er indstøbt i en bestemt skolekultur, en bestemt lærerfaglig skrivekultur. Så ser vi også skrivning som foranderlig og fleksibel identifikationsproces, så vi er også især interesseret i identifikationer i forhold til det skriftlige arbejde. Og som jeg nævnte, er det longitudinale studier af elever fra 9. klasse til 3. G og 2 år i HF, i alle 4 gymnasiale uddannelser. Der er elevstudier, vi følger en række elever. Der er fagstudier, der er tekststudier, analyse af elevlærer og skoleskrivekulturer. I dag vil jeg især følge, har jeg 2 elever, jeg følger, men jeg siger også om tekststudier, så det er det blik, der er på oplægget i dag. Rasmus og Michael, og jeg har valgt at kalde 2 skrivers veje i dansk fag, og de 2 veje er begge fuldt legitime. Den ene vej er ikke bedre end den anden. De er meget forskellige,
Men det her skal ikke være en præsentation af den ene vej, der er bedre eller mere læringsrig, eller hvad man skal kalde det, enten anden. De er begge fuldt legitime. Men Rasmus, han er en HHX-elev med økonomi og finans som studieretning. Og han vælger to strategier, og det gør han igennem alle tre år af sin uddannelse. Og de er i høj grad styret af de genre, han skal skrive i. Det er genren, der styrer hans måde at skrive på. Og jeg har valgt at kalde den ene støbeformsvejen, og den anden erfaringsvejen. Og det siger mere om, om ikke så lang tid. Og jeg vælger at analysere og læse det sådan, at Rasmus han vikler sig problemløst ind i faget. Han tilpasser sig faktisk de forventninger, der er til ham, og han lejrer sig bare ind. Og det er den vej, han vælger, eller i hvert fald den vej, han tager. Michael, som er STX-elev med bioteknologi som studieretning, han har en anden vej, en anden historie. Michael forholder sig fra starten af voldsomt kritisk over for genrerne i dansk. Han er modvillig over for genrerne, han synes ikke, der er plads til ham, og hans skrivemåde er fabulerende, og han narrativiserer, han fortæller meget, når han skriver. Så Michaels skriveudvikling følger en mere kompleks vej. Den er ikke bedre eller mere læringsrig, det er bare en anden vej. Og den er simpelthen præget af den her modstand, men også en sproglig ekvilibrisme, som I vil se, når jeg viser nogle af de eksempler, når han skriver. Så det er to forskellige veje. Og i forhold til analysen har jeg tre ting, jeg koncentrerer mig om. Selvfølgelig udviklingsbegrebet, det er jo centralt, fordi det handler om skriverudviklinger. Så er der også noget med stemme, og der er noget med tidsperspektivet. Og i FOS faglighed og skriftlighed, der skelner vi mellem skrive og skriveværeudvikling. Æret er fremhævet, fordi det kan godt forsvinde ellers. Og nu er det en forenklet fremstilling, men skriveudvikling, der kan vi sige, det er tekstniveauet. Der kigger vi på teksten, hvilke genrekompetencer, hvilke tekstkompetencer, kommunikative kompetencer, diskurskompetencer er der her. Og når vi taler om skriveværeudvikling, som er, hvad skal man sige, mit fokus i dag, så er det elevniveauet, vi taler fra og med. Det er skriverens forhold til det at skrive, altså ligesom den første slide, hvordan har Rasmus det med at skrive, hvordan har Michael det med at skrive, hvilke identifikationer har de, eller har de ikke, med det, de skal skrive, og hvilke stemmer kan vi se i teksten. Og stemmer er ikke nødvendigvis en autentisk stemme, eller det er det ganske sjældent, men det er forskellige måder at bruge forskellige stemmer på. Nu havde vi det her eksempel med pigen, der skrev om sne og is og hvordan det var, og hun skriver det her med jakken. Det er jo nok ikke hendes stemme alene, det er nok forældrestemmen, der træder ind i, hvad skal vi sige, pigens skriverier. Men i forhold til skriver og skriveudvikling, så ser vi, at der er en relation, en tæt relation mellem skriverudvikling og skriveudvikling. Og det, der er helt centralt, som vi har set hos vores elever, det er, at skriveudvikling kommer før skriveudvikling. Det vil sige, at man kan ikke altid realiseret i tekster den udvikling, den forståelse, den identifikation, de unge har. Der kan være et stykke vej til, at man kan realisere det i sine tekster. Og i forhold til stemme, så er det den bakhtinske forståelse, når vi skriver, er der altid mindst to stemmer. Der er genrens stemme, og så er der skriverens stemme. Mindst to stemmer. Men typisk vil det være dialogisk, og det vil være flerstemmigt. Og det flerstemmige så vi igen ved pigen. Der er flere stemmer, der taler med. Det er også fæde, der taler med. Og når man skriver i dansk, så skriver man jo dialogisk forstået på den måde, at når man skriver en kronik, jamen så er det ikke den første kronik, der er skrevet i dansk. Den er i dialog med de tidligere kronikker og dem, der kommer efter. Så vi tænker stemmer som de dialogiske relationer, der er i tekster hos eleverne. Hvilken agens, hvilken autoritet hæver man sin stemme med eller sine stemmer med? Og det sidste, som selvfølgelig hænger sammen med udvikling, vi kan ikke tænke udvikling uden et tidsperspektiv. Det foregår over tid, og der arbejder vi med tidsskaler. Og der har vi den korte, den mellemlange og den lange livshistoriske skala. Og det er især den korte skala, jeg vil vise jer nu. Altså den korte er skrivningstid, det kan være minutter, timer. Den mellemlange kan være uger, måneder. Og den lange, det er altså den livshistoriske, det er måske de alle ting. Hvis vi tænker i gymnasiesammenhæng, kan det være de tre år i gymnasiet. Det er den længere skala. Og de skaler, når unge sidder og skriver, når I sidder her, så tæller de andre skaler jo med. Den erfaring, man bringer med sig fra livet uden for skolen, den erfaring, man bringer med sig fra folkeskolen, tæller jo med i, kan man sige, den i skrivningens tid, når man skriver en opgave for eksempel. Det vil sige, at de væsentlige pointer, jeg gerne vil frem til, det er, at skriverudviklinger er kompleks. Det er måske ikke overraskende, men det er kompleks på flere niveauer, og kan man sige, i forhold til flere udviklinger i forhold til det skriftlige.
Og så kan vi sige, at balancen mellem elevens stemmer og de fagspecifikke genretræk, de genre, man nu skal skrive i, den balance kan være en udfordring for nogle. Og et andet aspekt, jeg kan se, der er vigtigt, det er, at narrativer og fortællinger som erfaringsorganisering, den måde, man strukturerer sin tekst på, men også som tekststykker, små narrativer, små fortællinger om livet i liv, kan kvalificere skrive og skriver udviklinger. Og identifikations- og positioneringsmuligheder har central betydning, kan vi se. Og alt det kommer jeg ind på, når jeg analyserer de her tekster, I skal se lige om lidt. Jeg vil gerne starte med Rasmus. Og Rasmus, som jeg sagde før, han følger to parallelle spor, og det gør han hele vejen igennem alle tre år af sin uddannelse. I det, jeg kalder eksplicit kommunikative genre, man skal kommunikere i alle genre, men dem her, der er det kommunikative fremhævet, det kan for eksempel være læserbrevet, eller skal skrive en tale. Der skriver han i et meget levende hverdagssprog, kobler det hverdagssproget med faglig sprog, og han skriver en uformel struktur. I den anden genre, som han også laver meget af, analyse- og fortolkningsopgaver, der ser vi en anden Rasmus, der ser vi i hvert fald en anden måde at skrive på. Det er en fuldstændig stereotyp struktur og sprog. Og det stereotype skal ikke her, stereotypi har jo nogle negative konnotationer, det stereotype skal simpelthen forstås som, at der er én måde at skrive på, som går igen i alle de her opgaver, han skal lave. Og Rasmus siger igen om at skrive i dansk, det er lidt længere hen i første G. Jeg plejer bare at sidde og skrive, sætter mig foran computeren, sidder og tænker lidt over, hvor jeg vil starte, og så, i hvert fald de sidste par gange, der er sat op i punkter, hvad det skal indeholde, og så starter jeg bare med en indledning. Så fortæller jeg lidt, nej, det gør jeg faktisk ikke altid. Det er ikke altid, jeg starter med indledning. Den er faktisk lidt vanskelig at skrive. Den skriver jeg til sidst. Ellers så har han de punkter, han skriver efter. Det er sådan, han gør. Så det første spor, der har jeg 9 ud af 28. Han aflever 28 opgaver igennem sin uddannelse. Og 9 af dem er de her, hvad skal man sige, eksplicit kommunikative genre. For eksempel skrive et læserbrev, eller skrive en historie, skrive en tekst om et eller andet. Eller en tale, eller et essay, som tæller med i de her genre. Det er den første aflevering. Han skal lave i første G, og der skal jeg skrive en dansk stil om sommerferie. Det er den første aflevering, han har. Ja, det er jo sådan en klassiker. Han gør noget andet med den, og det er sådan set interessant. Han starter. Inden man får tænkt over det, er der blade på træerne, græsset er blevet grønt, og himlen er der skyfri. Når man så endelig når sommerferien, så håber jeg altid lidt på, at tiden begynder at gå langsommere. Når de første dage med sommerferie og eufori har lagt sig, så begynder jeg at tænke på, hvor lang eller kort tid der tilbage er sommerferien. Altså, man kan sige, det er jo en udmærket indledning i forhold til, at han skal reflektere over sommerferie. Han ved godt, at han ikke bare skal fortælle, at i år der var jeg der og der, og så gjorde vi sådan og sådan. Han reflekterer over, hvad sommerferien er for noget. Det er sprogligt lejende, det sansende, hvor lang eller kort tid og blade. Altså, det er jo meget sådan sanseligt beskrevet naturen, der forandrer sig. Så det er sådan rent erfaringsassocierende. Går vi lidt videre ind i det, det er ikke så lang en aflevering, lidt længere nede skriver han så. Allerede nu, præcis 14 dage efter, at jeg begyndte i skole igen, kunne jeg godt bruge en uge eller to til at slappe af. Jeg er langt fra den eneste. En fjerdedel af alle mine Facebook-opdateringer fra mine venner handler om netop sommerferie, lektier og om, at de godt kunne bruge noget ferie netop nu. Det er den første aflevering i første, han er lige startet og står 14 dage efter, det er der, hvor han skriver det her. Og man kan jo se, det jeg tænker, der ligger i det her, altså der er jo henvendelsesressourcer, han vil jo have os, der læser i tale i det her. Der er refleksioner over sommerferie, og det, jeg synes, der er helt fremtrædende her, det er jo de første identitetsforsøg som elev. Altså han ved godt, han har startet i gymnasiet, han har kun været der 14 dage, han må hellere skrive alligevel, at vi har rigtig mange lektier for, og puh, nu skal vi have ferie. Så han har jo de her forsøg på at koble, hvad skal man sige, ungdomsliv og skoleliv i, kan man sige, den her danske stil, han skal skrive om sommerferie. Og han falder jo ikke i, han skriver ikke. Vi var i Italien, og så vi det ene og det andet. Det gør han ikke. Han reflekterer. Så han ved også godt, at han skal agere en reflekterende elev her. I slutningen af første G, der skal de skrive et læserbrev. Og det er emnet rygning i offentligheden. Og I får noget indledning og så noget af midten af det her, eller cirka midten af det. Men i indledningen siger han, for nylig bekendt jo Socialistisk Folkeparti, at undtagelserne for enkeltmandskontorer og små værtshuse bliver fjernet, hvis, eller rettere sagt når, de rykker ind på ministerkontorerne på Christiansborg efter næste folketingsvalg. I praksis kommer dette til at betyde, at der kommer et totalforbud mod rygning på offentlige steder. Længere nede, så kommer, som ung astmatiker glæder jeg mig over SF's udmelding.
Som lovgivningen er i dag, risikerer vi nemlig at blive udsat for passiv rygning stort set alle steder, hvor vi færdes. Vi kender alle til fornemmelsen af at være passiv ryger, uanset om vi er på arbejdspladsen, går en tur i gågaden, står på stadion eller ved busstoppestedet. Jeg husker tydeligt, at jeg ikke kunne deltage i familiefesterne, da der ikke var den nødvendige forståelse og tolerance for at skabe røgfrie muligheder for alle. Nej, det var ikke festligt. Men i dag er jeg taknemmelig for, at mine forældre påtog sig ansvar for, at jeg ikke skulle udsættes for passiv rygning, en viden osv. Læserbrevet, han starter jo med at oplyse, med at reflektere over det her. Det er det, man gør i læserbrevet. Nu er der, sker der nyt politisk, og hvad er så konsekvensen af det? Så kommer han, og så præsenterer han sig som ung astmatiker. Altså det er Rasmus som ung astmatiker her, der faktisk har en personlig erfaring med det her med ikke at kunne være med sted, fordi det bliver røget. Og så får vi faktisk den her lille historie om, han husker tydeligt tilbage, da han var barn, han ikke kunne deltage i familiefesterne. Så der får vi en kobling igen af forskellige tidsskaler. Han reflekterer tilbage, at erindringen bliver brugt i et nu, og for at vi skal blive hængende i det, så siger han, nej, det var ikke festligt. Det var en metakommentar til os som læser. Og med den metakommentar bringer han også tilbage fra den her korte rejse til hans barndom. Så han kan faktisk agere, han kan koble de her tidsskaler, og jeg mener faktisk også, at han gør det. Men den historie fungerer som et fagligt forlæg for, hvordan han så kan komme videre. Så han bliver jo ikke hængende i et narrativ. Han bruger det her for at komme ind i en, hvad skal man sige, koble forskellige domæner af erfaring og faglig viden. Og så et essay fra 3. G. Og det kunne nu have skrevet, det handler om fattigdom på halvanden side, og grunden til at skrive den halvanden side, det er fordi Rasmus typisk afleverer rigtig lange opgaver. De er typisk på flere sider, langt flere sider end halvanden side. Og det handler om fattigdom, som sagt, og Rasmus forholder sig faktisk meget kritisk til det at være fattig i Danmark. Han mener ikke, der findes fattigdom i Danmark. Så han har faktisk i starten sådan nogle beskrivelser af, at han egentlig synes, at hvorfor skal folk støtte? Der findes jo alle mulige sociale løsninger. Og hans det her indledning, og så kommer der det her lidt længere nede, som jeg vil vise jer. I indledning, eller del af indledning, siger han, for mit vedkommende er man fattig den dag, hvor man ikke har tag over hovedet og har svært ved at brødføde sig selv og sin familie. Findes der mennesker i Danmark, der lever under disse forhold? Nej. Selvom sikkert mange vil mene, at hjemløse er fattige, jævnt for ovenstående definition. Sandheden er dog den, at de selv har valgt at være hjemløse. De ønsker ikke at være del af samfundet, og de har altid mulighed for at få et måltid på diverse hjemløse institutioner. Det har vi, altså Rasmus positionerer sig jo, identificerer sig med en kritisk elev. Han skal egentlig skrive om det her og skriver sig ind i en position, som han mener, han kan argumentere for. Han har rigtig gode henvendelsesressourcer. Der er et retorisk spørgsmål. Findes der mennesker, der lever i disse forhold? Han svarer selv, nej, det gør der ikke. Så her laver han jo faktisk med forventer S, han reflekterer, han cirkler lidt, han fortæller om det her på en faglig måde, og mener, han kan argumentere for det her. Så kommer lidt længere ned. Jeg er ikke bleg for at erkende, at der findes fattige i vores nabolande. For et par år tilbage besøgte jeg London, og der så jeg en hjemløs mand, der samlede en McDonald's-pose op fra en skraldespand. Selvom jeg har set mange, der har let efter mad eller flaske, har gjort et dybt indtryk på mig. Jeg kom til at tænke på, at personen ikke har haft de samme muligheder som i de nordiske lande, hvor der er socialt sikkerhedsnet. Jeg har set værre eksempler, men det er uden tvivl det, der har gjort det største indtryk på mig. Så selvom han positionerer sig som en kritisk elev, så vil han også vise, at han har forståelse, han har empati. Altså han positionerer sig ikke blot kritisk, han kan faktisk også vise, at han kan trække på en personlig erfaring, der kan sige, jamen fagligt kan jeg forholde mig sådan til det, men min historie viser også, at jeg kan forstå, at nogen kan komme i situationer, hvor de er fattige. Og den her, det bliver sådan en central oplevelse i forhold til den her besvarelse, der peger på hans, hvad skal man sige, evne til også at agere i forhold til de her narrativer, han får indlejret her. Så vi kan se en stemme igen, altså der er jo sprogligt, er der overskud her. Han har gode henvendelsesressourcer, retoriske virkemidler, han formår at holde os fanget, eller i hvert fald læseren fast i det, han skriver. Så det var det første spor, Rasmus' første skrivespor. Typisk vil jeg sige, altså det kendetegner det, det er sprogligt frit, det er kreativt. Det er tæt på hverdagssproget, men ikke så tæt på hverdagssproget, at han ikke kan trække det ind i en faglig kontekst. Det kobles til faglige refleksioner, og i høj grad også til genreforventningerne, så han er i en faglig kurs, og det passer også med, at han gerne vil anerkendes for at være den her seriøse skriver, den seriøse, der gør sig umage. Der er stærke henvendelsesressourcer. Altså Rasmus vil gerne vise, han er engageret, både som elev og som Rasmus. Og de her tidsskaler, han kan interagere, han kan trække frem og bevæge sig imellem, de interagerer konstruktivt, og han navigerer netop mellem det personlige og det faglige. Da
Jeg mener også, der er Agens, der er autoritet igennem de her genkendelige stemmer. Vi kan se Rasmus i de her tekster. Og de her stemmer træder især i karakter igennem fortællingerne. Altså igennem de narrativer, han får og formår at indlejre. Det er det første spor. Så kommer det andet spor, og det kaldes som en konformitetsspor. Og igen skal det ikke være en negativ forståelse. Det er bare en konformitet, han bruger i alle analyse- og fortolkningsopgaver. Igennem sine 3 år laver han 9 analyse- og fortolkningsopgaver. 2 af dem er PowerPoint-udgaver, han skal præsentere på klassen. Og han laver flest af dem i 3. GI, men 9 er jo immer væk en stor del opgaver. De er generelt lange på 4 til lige sider. Og han anvender i alle opgaver anvender han den samme analysemodel, som han kalder den episke værktøjskasse. Og alle analysepunkter gennemgås, uanset om de er relevante eller ej, for det, der nu skal analyseres. Så der er altså fuldstændig stereotyp struktur, og sprogligt er de meget enkle, og det står i stærk kontrast til den anden måde, han skriver på i de andre opgaver. Og jeg præsenterer 3 af de her opgaver, de er ikke særlig udvalgte, det har ikke været svært at finde de her opgaver, så jeg har faktisk lavet sådan lidt tilfældig nedslag i 1., 2. og 3. G på analyse- og fortolkningsopgaver. Der kommer 3 eksempler, jeg læser ikke det hele, I behøver ikke se det hele af dem, vi skal bare se på strukturen og på måden, han kan man sige formulerer sig på. Den første analyse- og fortolkningsopgave fra 1. G, den analyse af Agerhøn af Martin A. Hansen. Der starter han med, hensigten med min analyse er, at jeg ønsker at opnå en større forståelse for teksternes indhold, som er skrevet af en af datidens største danske forfatter, Martin A. Hansen, og hans forfatterskab. Jeg vil anvende den episke værktøjskasse som metode. Så kommer der resumé, og så kommer genren. Man siger, jeg har vurderet Agerhøn til novellegenren. Genren er en undergenre typik, som betyder fortællende litteratur. Og så siger han, at vurderingen er begrundet i, at det indeholder de her punkter. Skrives af forfatter, kort historie, ligner virkeligheden. Det er en analyse- og fortolkningsopgave fra 1. G. Så kommer der et par stykker mere. Så kommer den her, den er fra slutningen af 2. G. Indimellem har der været, jeg kan ikke huske, om det er 2 eller 3 indimellem. Og det er så i slutningen af 2. G det her. Der har han jo været i undervisningssystemet næsten 2 år. Altså, jeg kan se, ja, I har forstået, hvad der sker her. Og det, der er interessant, de her klammer, det er altså ikke mine. Det er lærerens. Men det, der er interessant, det er, at det er første gang, læreren kommenterer på, at Rasmus, han gør det her. Og han har afleveret en del flere af de her opgaver. Læreren kommer til at sige, at det er ikke nødvendigt, du laver de der bullets, de der punktopstillinger. Du må ikke skrive hver gang, hvor mange sider novelle har. Men samtidig siger han, at det er en fin, velskrevet og velstruktureret opgave. Og det har han nu fuldstændig ret i. Der er ingen tvivl om, at det er en velstruktureret opgave. Han gør, som man nu forventer i analyser og fortolkningsopgaver. Spørgsmålet er måske i et længere perspektiv, altså i det diakrone perspektiv, om den der fuldstændig gennemstrukturerede analyseredskabsmetode, om den er udviklet for ham, om det giver, kan man sige, viser de ressourcer, han har. Og så, nu har han jo fået den her formaning, eller i hvert fald fået anmærkning, om han ikke behøver at gøre det her. Så kan I se, i 3. G skal han lave et analyse af et kys. Og det, der sker her, det er sådan, han skriver faktisk lidt det samme, lidt kortere her. Men her under genre, det er rigtigt, han har ikke bullets. Men han skriver, at de mest betydningsfulde kendetegn er, at teksten er forholdsvis kort, ligner virkeligheden osv. Så det han gør, han reagerer på lærerens kommentarer. Altså ingen tvivl, han tager lærerens kommentarer til sig, fordi det er ikke bullets længere, han fremhæver dem ikke. Han får skrevet det til sammenhængende tekst her. Og nu kan vi selvfølgelig grine, men ideen var altså ikke, at vi skulle grine af Rasmus, fordi han bliver faktisk anerkendt for de her opgaver. Han får gode karakterer, han ligger konsekvent i den høje ende af karakterskalaen. Så han gør jo sådan set, som det er anerkendelsesværdigt i faget. Men det er jo interessant, når man ser det andet spor hos Rasmus. Det er den samme skriver med 2 meget forskellige måder at skrive på. Så man kan sige, at Rasmus' opgaver er fagligt fuldt anerkendelsesværdige. Han får altså gode karakterer og får gode anmærkninger med det, en velstruktureret god opgave. Han opfylder alle punkter osv. Det interessante, tænker jeg, er Rasmus' strategier og identifikationer som elev skriver. Altså, hvad er det, han vælger at identificere sig med? Hvorfor skriver han på de her 2 vidt forskellige måder? Rasmus vil gerne anerkendes fagligt. Seriøs er en selvbeskrivelse. Ordet seriøs går igen, ikke i alle, men i rigtig mange interview. Han vil gerne se som seriøs elev, og det er det, han identificerer sig med. Det er den måde, han positionerer sig på. Og så tænker jeg netop, at den der seriøsitet, når han bruger den her støbeform i analyse for tolkningsopgaver, så er han sikker. Han ved, hvordan det her skal gøres. Så der sikrer han sig også, at han bliver set som seriøs.
Og så tænker jeg igen det her spørgsmål. Er systematikken hensigtsmæssig i et udviklingsperspektiv? Og det vil ikke svare på, om det er eller ej, men det er i hvert fald interessant at se, hvad der sker, eller hvad der ikke sker hos Rasmus. Og så kunne man måske godt i forhold til den anden skrivemåde tænke over, om det, at han faktisk er så fuldstændig stereotyp i sine besvarelser, er det, fordi han ikke kan trække på sine erfaringer? Er det, fordi han ikke kan bruge de her tidsskaler til at koble, hvad skal man sige, nogle forskellige positioner i de her opgaver, som han kan i de andre? Det kunne man måske godt tænke over. Så man kan sige for Rasmus, der er ingen synlig skriveværudvikling hos Rasmus, og der er kun få nuancer og variationer i skriveudvikling, altså det, vi kan se på teksterne. Han forholder sig fuldstændig ukompliceret til de skriftlige genre og konstruerer oftest en strategisk identitet. Altså G siger, at det er en identity without identification. Altså man kan identificere sig som en bestemt elev udnød, eller man kan identificere sig udnødvendigvis at føle, at man identificerer sig med det. Det er en identitet, man tager på sig, men man identificerer sig ikke med det. Måske er det det der på spil. Og modsat stort set alle andre elever, vi har fulgt, så må man sige, at ved Rasmus er der en skriveudvikling, der følger skriveudvikling. Her går skriveudviklingen ikke forud. Og interviewene peger ikke på, at der er et potentiale, eller der er forestillinger, identifikationer, han ikke får, kan realisere intentionerne, han ikke kan realisere på skrift. Så der er et sammenfald mellem skrive og skriveudvikling. Og den her støbeform, den avanceres ikke, og derfor mener jeg faktisk, man kan sige, at Rasmus' udvikling er en indvikling i faget. Han vikler sig fuldstændig i faget, og det er en reel appropriering af de faglige forventninger. Han gør, som det bliver forventet af ham, og det gør han modstandsløs. Og det lykkes for ham. Altså, han bliver anerkendt for det. Han er en dygtig skriver i dansk i forhold til de tilbagemeldinger, han får. Det er Rasmus. Der har vi Michael. Og Michael er en helt anden type skriver. For Michael kan man sige, at der er tre nøglebegreber for en skriverudvikling. Det er modstand, det er kreativitet og det er omstilling. Helt centralt for Michaels skriverudvikling er, som vi nævnte før, modstand mod de danskfaglige genre. Og den modstand er allerstærkest i 1. og 2. G, og den er udtalt. Og et andet fremtrædende element hos Michael er narrativer som mode, altså måde at erfaringsorganisere og strukturere på. Og som tekst i kategori i form af små fortællinger, og det er det, jeg vil fokusere på i den følgende analyse. Der er rigtig meget, man kan gøre med Michael ligesom Rasmus, men det er det, jeg forfølger. Og gennemgående for alle tre år, også det sproglige kreative, og jeg mener faktisk til tider, det er ekvilibristisk, han er meget dygtig, sproglig meget dygtig skriver. I modsætning til Rasmus får han ikke særlig høje karakterer for sine opgaver. Det gør han mere i 3. G, men han er ikke på den måde anerkendt, altså karaktermæssigt anerkendt dygtig elev. Så jeg tager udgangspunkt i udvalgte dele af de 19 opgaver, han afleverer i dansk i løbet af de 3 år. Men inden vi tager genrerne, så er i et interview, og det er sådan, nu laver et diakron 1. og 3. G-forløb, hvad han siger i interviewen om det at skrive. I 1. G siger han, jeg ved jo godt, jeg kommer ikke til at få 12-tal i min næste aflevering, fordi nu ved jeg, hvad jeg har gjort galt. Og i samme interview, jeg bliver jo nødt til at forholde mig til de formalier, der er i teksten. Så jeg har ikke fuldstændig frihed, hvor jeg meget hellere vil skrive på min egen måde, med mine egne tanker og opbygning. Og det har jeg så prøvet sådan at skubbe lidt til side og holde mig til, hvordan jeg nu bliver bedt om at gøre. Og det handler ikke så meget om genre, det næste, men det er interessant, og det er meget markant for Michael, det han skriver, eller han siger, så tager jeg lige den her ekstra tid til lige at få den, give den der ekstra vending. Der hvor man så også, når man læser den der, så slikker man sig lige om munden og siger, lækkert. At det er jo fantastisk, en sansen, en elev, der er så sansen, der er så reflekteret omkring, at det her, hvad skal man sige, når man skriver, er det andet end bare at skrive. Der er noget med hele kroppen i den her skrivning. I 3. G siger han så, jeg tror umiddelbart, da jeg begyndte at lære de genrekrav, eller hvad man nu skal kalde dem, at der var jeg sådan lidt negativ over det, fordi det lige pludselig indskrænkede mine muligheder for at skrive. Det kan godt være, at man ikke har så mange muligheder, men du har mange muligheder inden for de små krav, så der kan du gøre forskellige ting, og så er det fint nok. Så vi kan godt se udviklingen i forhold til genrerne her. Michael, den første opgave, han skrev i dansk, udover at han skulle skrive, hvad han mener om at skrive, og hvordan danskfaget var, så skal han lave en analyse af Carvers novelle Populærmekanik, og den handler blandt andet om skilsmissen og retten til barnet. Og det er den første reelle aflevering, han skal lave. Og der skriver han, som ikke helt, men del af afslutningen, noget med skilsmisser, mange vil kunne relatere til. Alle har gået igennem et opbrud på en eller anden måde. Selvom mine forældre vil blive skilt, hvilket gør, at jeg kan se meget af det, som foregår i teksten i min hverdag. Selvfølgelig er der ikke nogen, som kommer og fysisk river i mig, men jeg kommer lidt i klemme, når mine forældre kæmper om mig, hvilket heldigvis er normalt i forhold til skilsmisser.
Hvorfor helvede hedder den populære mekanik? Det var det første, jeg spurgte mig selv om, efter jeg havde læst teksten. Og så min teori er, og så videre. Det er den første aflevering, og han har jo igen, altså man kan sige, de her henvendelsesressourcer, han skriver til en læser, han er til stede, man kan høre Michaels stemmer i teksten, der er en skriver, der er til stede. Og så har han selvfølgelig det her, hvorfor helvede hedder den? Altså det er den her meget fri ungdomssprogtone, han prøver at koble til fade, til det at skrive. Og samtidig har vi historien om, at han igen, kan man sige, trækker på egne erfaringer. Han er selv, hans forældre vil blive skilt, og han kan selv genkende problematikken, og det prøver han igen at koble til fade. Så vi har en ung, der prøver at lave de her identitetskoblinger. Eleven og Michael som Michael, fra hvad skal man sige, livet uden for skolen til livet i skolen og i faget. Og så kan man spørge om de her private erfaringer, eller den her også henvendelsesressourcer, hvorfor helvede hedder den, er det fordi han har en manglende diskursiden, eller hvorfor er det, han gør det, hvorfor trækker han det ind på den måde? Jeg svarer ikke på det, for jeg ved ikke, om det er det, eller om det er noget andet, men det kan man jo spørge sig selv om. Så går vi til 2.G, og der skal han skrive et essay, hans foretrukne genre om medier og vold. Og han skriver det her essay, og det er helt tydeligt, altså der er igen den her markante egenstemme, der Michaels stemme eller stemmer, der træder igennem. Der er rigtig mange gode interpersonelle henvendelser, altså læge som det er involveret her. Det er et avanceret sprog, og der er små narrativ, altså brudstykker af det her levede liv. Og han skriver, at det er fra indledning, og det er fra i midten af opgaven. Han skriver indledning. Jeg vil nu fortælle dig, jeg skal lige af, de her blå, det er ikke mig, det er lærerens rettekoder, så det er lærerens kommentar her. Jeg vil nu fortælle dig en historie, som handler om en tragisk hændelse, og hvordan medierne suger al næring ud af den. Jeg skriver her om den 11. line 2001. Jeg kan stadig huske, hvordan mine forældre den dag sad som limet til skærm i dagligstuen med den pænklædte dame fra CNN. Og så fortsætter lidt der, og så går han over til emnet. Og det er jo om medier og vold. Og så tager han fat til at lave sådan en kort historisk ris over PC-spil, og så har han det her Pong, som vist er en af de første PC-spil, så vidt jeg husker. Og det her Pong, at det ville forvandle ungdommen til voldspsykopater, og det skete da heldigvis ikke. Men Columbine-morderne brugte største del af deres tid på at spille det særdeles voldelige skydespil Doom. Om der er en sammenhæng, ved jeg ikke, men jeg vil dog spørge dig om dette. Er det de illustrativt udstillede voldshandlinger med alle dets konsekvenser, der er skadelige? Eller er det James Bond, der glider yndefuldt over skærmen med hans Walther PKK og nedlægger håndlanger en efter en uden nogen blodsudgydelser med videre som konsekvens, der virkelig forbringer ungdomssyn på vold? Der er jo meget på spil her i så lidt tekst. Altså dels har vi jo, hvis vi starter her, altså han vil fortælle os en historie. Han inddrager hele sin læser, han kan man sige, insisterer på, at han har noget, han vil fortælle. Og så har han den her historie, og det, der er interessant, det er jo igen de her tidsskader. Han går tilbage, han kan huske situationen. Og det, der er interessant her i forhold til, hvad skal man sige, det med det fortællende, narrativiserende, det er jo, han husker ikke situationen, hvor han ser på skærmen. Han husker forældrene, der er opslugt. Så vi har faktisk en trigger, der er en skærm og forældre, og så har vi Michael, der optaget opslugt af forældrenes opslugthed af det, der sker. Den her frygtelige fortælling om terror. Det får han så faktisk, og det kobler han til netop det, der sker med spillene. Altså han kobler det jo til de her spil. Er det det frygtige, der sker i spillene, eller er det os, der kan man sige, er opslugt, der gør noget andet end, hvad skal man sige, der bare ikke er opmærksom på James Bond, der måske er mere farlig end de her PC-spil. Så han laver, hvad skal man sige, den der indledning, den kobler han fint til de her PC-spil, til det faglige. Så igen synes jeg, at man kan se, at det her levede liv og det levede liv i forhold til Michaels erindringer, og så i forhold til det faglige. Altså han har også et historisk vy over de her PC-spil. Så der er både, hvad skal man sige, tidsskaler på det biografiske, og så på det faglige, han skal skrive om medierne. Og det kobler han jo rigtig fint her. Altså, fagligt reflekteret cirkulerende, det er genrens særkende, tænker jeg. Og Michael, han er en glødende gamer, han er vældig glad for at spille, så han har også en viden om det her, der faktisk er hinsides fæde, altså de tekster, han skal arbejde med. På den her opgave, ikke en af de første, men det er en, han er vældig glad for, den respons, han får fra læreren. Læreren skriver, du skriver sanseligt og konkret. Og han fremhæver det her, så han er glad for at han bliver anerkendt for den måde, han skriver på. Ja, nu har jeg nævnt narrativer flere gange, og det er at fortælle. Og det er jo et vældig stort teoretisk apparat, og det har vi hverken tid til, eller skal vi nu. Så der kommer lige ganske kort, når jeg taler narrativer på det her niveau, hvad jeg taler om.
Der er to forskellige måder, jeg bruger narrativer på, når jeg analyserer det her. Så narrativer som mode, altså en måde at organisere, strukturere erfaringer på. Når vi stopper om morgenen, siger vi, i dag skal jeg først skal jeg have morgenmad, og så skal jeg på arbejde, og så skal jeg det ene og det andet. Den måde, vi strukturerer vores erfaringer på, det er jo faktisk narrativ. Vi laver en fortælling i tid og rum, som forankrer os et eller andet sted. Og det kan vi jo se på de tekstuddrag. Altså det er en narrativ struktur, vi ser i mange af de her tekstuddrag, jeg havde. Så kan man også tale om narrativer som en tekstlig kategori, altså som refererer til de her fortællinger. Og der kan man sige, at en fuldstændig barberet definition kunne være, at det er temporalt og kausalt definerede begivenheder, der indeholder forandringer eller konflikt, og det skal være båret antropomorfe karakterer, altså noget, der har en eller anden form for agens handling osv. Og det ser vi sådan set også i de her små narrativer. Og det, der har en særlig interesse, i hvert fald i det, jeg forfølger, det er det, man kalder små fortællinger. Det er sådan Bamberg, der siger, der taler om small stories. Det er sådan nogle, det er ikke de der fuldblods hele fortællinger. Det er ikke hele aftensfilmen. Det er, kan man sige, en samlebetegnelse for nogle mere flygtige, kortfattede fragmenter af noget, der har været, noget, der er nu, eller noget, der måske kommer. Og dem ser jeg faktisk rigtig meget i elevtekster. Og det, der er interessant ved dem, det er altså ikke kun, at de er der, men det interessante er jo også, hvad vil eleven med det? Hvad er det for en interaktion, der bliver peget på? Hvad er det for en positionering, eleven opnår ved at bruge, kan man sige, de her små fortællinger? Og for Michael var den der positionering jo blandt andet det, han kunne se forældrenes opslugthed af det. Han bruger det også til at positionere sig som en elev, der har erfaring. Han ved noget om PC-spil. Så de her små fortællinger er rigtig interessante at forfølge. I slutningen af 2.g, der får de igen en opgave, hvor de skal fortælle om deres skrivevaner. Hvad synes de om at skrive? Hvordan har de udviklet sig? Og der skriver han, når jeg bliver givet valget om, hvilken stilgenre jeg vil skrive indenfor, så vælger jeg klart oftest essay-genren. Jeg har en umådelig lyst til at skrive frit om et emne, der interesserer mig. Hvad er der egentlig er grunden til mange af de problemer, der går igen i afleveringerne? Og jeg har størst mulighed for at gøre det, når jeg skriver et essay. Ideen om de frie rammer og den flydende skrivning i et essay tiltaler mig meget, men er ironisk nok ofte en fælde, jeg falder i. Fuldstændig modsat essay-genren er den stilgenre, jeg er næstbedst til, nok en litterær artikel, fordi den er så lige til. Altså det vi ser os igen, Michael, som jo har vældig gode, reflekterede overvejelser over hans skriver- og skriverudvikling. Og Michael, han ved godt, at hans skriverudvikling går forud for hans skriveudvikling. Han kan selv pege på, hvad der er, han oplever som fælder. For ham er genrerne fælder, han falder i, fordi han ikke kan få lov til at formulere og fabulere frit. Og det er stadigvæk i 2.g, der sker noget med ham i 3.g, hvor han faktisk, kan man sige, modulerer, han tilpasser sig i genrerne. Men interessant er igen den her altså helt tydelige refleksion over skriverudvikling. Han vil gerne kunne realisere det her, men der er noget, der hindrer ham i at realisere det, han egentlig kan. Det sidste essay om læselyst i 2.g, og der sker der faktisk lidt i forhold til det her med genrerne og hvordan han formulerer sig i forhold til narrativerne. Den essay handler om læselyst og læseglæden, og forlægget er blandt andet Schersters Erobreren. Så når Jonas kommer ind her, så er det fra Schersters Erobreren, han refererer til. Og der mener jeg, at de narrativer, der er flere små her, de skaber en meget sansemættet beskrivelse af læselyst i en metaforisk verden. Altså han går fra noget meget konkret, vi slår en bog op, vi læser, og hvad sker der så med os? Vi kommer ind i en anden verden, et andet univers, faktisk uden for tid og rum. Og der sker flere fordoblinger her. Jeg tror, at I prøver at læse det, så kan I se, hvad der er på spil. Læsning er det fra midt i essayet. Læsning af hvilken som helst form for litteratur, om det er romaner, digte, sange eller andet, har dog én ting til fælles. Man skal give sig selv tid til at smage på alle sætningerne, læse nogle af dem igen, lægge bogen ned og tænke over dem for bare at samle bogen op igen kort efter, så man kan fortsætte. Man skal kunne mærke al den tid, forfatteren har brugt på at konstruere et univers ind i hver sætning, og den måde, hvor på sætninger efter sætninger kan danne et mikrokosmos, et sted uden for tid og rum, hvor idéer svømmer i æteren sammen med følelser, tanker og erindringer. Her har vi jo en beskrivelse af, hvad der sker, når vi tager en bog. Vi forsvinder. Altså, det er jo meget sansemættet. En fortælling, hvor vi bliver som læser fastholdt i det her rum, men han fortæller, hvordan andre forsvinder i det her rum, de læser. Og så kommer det faglige, han skal trække på. Det er også en stor del af læseglæden, Jonas oplever stammer fra. Han bliver opslugt af den måde, Wolf sammenkæder sidelange tankestrøm og banale samtaler, hvordan hans egne tanker forgrener sig, og på grund af, at han forstår betydningen af indholdet, så forstår han til en vis grad nu Wolf. Han føler en forbindelse og finder en ven, der har været død i 70 år. Det er jo vældig smukt.
Altså dels er det æstetisk, sprogligt smukt, men det at tænke, altså vi har en elev her, der vi kan se, man nærmer sig, sådan han kan koble de her narrativer i en faglig kontekst. Det er ikke kun ham selv, der er på spil. Han får jo det her med bogen, som vi alle sammen måske kan genkende, siger han. Det her, at vi smager på sætninger, det her sansemættet. Det får han lagt ind i en faglig sammenhæng. Og den her fordobling af, at vi bliver opslugt af det, han bliver opslugt af at kunne skrive om den her læseglæde, og læseren Jonas bliver også opslugt. Så der er rigtig mange fordoblinger af positionerne her. Man kan I føle, at der sker en, hvad skal vi sige, der er en anden narrativisering, en anden måde at bruge narrativer på her i slutningen af 2.G. Så hvad kan man sige, at Michael skriver og skriver udvikling? Man kan sige, at det ender med, at Michael assimilerer sig, når ender med, at det ikke er negativt. Det er faktisk, det lykkes jo for ham. Han assimilerer sig fagligt, men han har stadigvæk en særlig og stærk personlig sproglig ressource, og stemmen er også stadigvæk stærk. For Michael er det helt tydeligt, at skriverudvikling går forud for skriveudvikling, og han ved det selv. Han er eksplicit vidne om, at sådan er det for ham. De personlige narrativer transformeres til faglige fortællinger i 3.G, og det bliver han også anerkendt for. Det går bedre for, man har ikke den modstand længere, og han møder heller ikke modstand så meget fra læreren længere. Så kan man sige, at er det narrativ, så har det ikke bare været en hindring, har det ikke bare været rigtig en blokering. Og min point vil være, nej, bestemt ikke. Altså det narrativ bidrager netop til den her meningstilskrivning, til det at bevæge sig ind i faget. Og for Michael, og også for Rasmus, er narrativerne vidensgenererende. Altså de kvalificerer vejen ind i faget. Så man kan sige, de her modstand mod de genre, som fælder, som man omtaler dem, de transformeres til en faglig diskurs, og det ender faktisk med, at de her genre, som han føler modstand for, de modulerer Michaels skriftlige kompetencer. Så det er faktisk en modstandshistorie med en optimistisk afslutning for Michaels vedkommende. Og det er altid dejligt med optimistiske afslutninger. En kort opsamling på Rasmus og Michael. Altså fælles er jo, selvom det er to vidt forskellige skriver, to vidt forskellige veje ind i faget, så er der en sproglig bevidsthed og en sproglig leje hos begge to. For begge gælder genre som magtfulde styringsredskaber. Rasmus accepterer dem, lever sig ind i dem, men bliver måske også begrænset i sine udfoldelser, for eksempel analyse for tolkning i genren. Så for nogen udvider, for andre begrænser de her genre. De små narrativer, som begge bruger, og det er altså ikke kun de to, man kan finde det, hvis I kigger jeres egne elever, så vil I også kunne se dem. Det er i høj grad domæneforbinder. De forbinder ikke bare ungdomsliv og skoleliv, de forbinder også forskellige tidsskaler, forskellige erfaringer. Og igen, dit egen erfaring kan kobles kvalificerende til skolens tid. Så hvis vi tager Rasmus, så har han har et strategisk potentiale fra starten, at han har med sig fra folkeskolen. Det realiserer han. Altså han stabiliserer, og han har genkommende skrivepraktikker, der kun forandrer sig med ganske få variationer. Har vi Michael, så besidder han en potentialitet, og jeg har bevidst ikke skrevet et potentiale, men potentialitet, fordi for Michael er det hele tiden et spørgsmål, om han egentlig vil gøre det til en mulighed. Han ved det ikke. Han ved ikke, hvordan han kan gøre, om han vil gøre det til en mulighed. Og det ender faktisk med at lykkes for ham. Han føler sig som en faglig anerkendt skriver, og oplever sig som en faglig anerkendt skriver i danskhed i sidste ende. Så udviklingen. Ja, altså udviklingen, som jeg startede med, er jo et komplekst fænomen. Det er dynamisk, det er foranderligt, og det er bestemt ikke lineært. Stemmebegrebet, tænker jeg, kan man tænke som mediator mellem skrive og skriverudvikling. Og jeg sætter spørgsmålstegn imellem, fordi det er noget, jeg tænker, der kan udvikles på. Om det er der, vi kan finde, hvad skal man sige, en relation. Så kan vi se, at identifikationsmuligheder og identifikationsvariationer synes at spille en rolle. Hvilke identifikationer er mulige i de opgaver, de unge skal skrive, og hvordan gør de det? Og hvad vil de, og vil de ikke identificere sig med? Så udvikling, er det forandringer og forskydninger i et tidsperspektiv, eller er det som hos Rasmus blot en indvikling i faget? Skriverudvikling er knyttet til andre udviklinger og andre identitetsprocesser. Hos unge er der jo noget, der fylder rigtig meget, og det er ikke altid skolen, der fylder mest. Og de identitetsprocesser, dem ser vi måske i glemt i deres tekster, men vi hører om dem i interviewene, men vi ser dem måske i glemt i teksterne. Så skriverudviklingsveje er individuelle, men de er jo indlejret i de lærerfaglige skrivekultur, i skolens skrivekultur, og selvfølgelig dele af unges liv. Så det er komplekst, men en spændende vej at følge. Ja.